Nana, du har forlænget med Brøndby IF frem til sommeren 2023. Tillykke. Tak. Er du en glad kvinde i de her dage? Jamen, det er jeg. Altså, jeg er rigtig glad for at få forlænget min kontrakt med 2 år. Jeg er jo glad for at være i Brøndby. Jeg elsker det. Jeg er tryghedsmenneske og har det godt herude. Omgås rigtig godt med dem, der er omkring mig. Og ja, det er jeg bare glad for. Ja, fordi kan du komme lidt nærmere op, hvad var det, der gjorde, at det skulle være 2 år mere her, og ikke for eksempel et udlandseventyr? Jamen, jeg har det godt her, og for mig er det sindssygt vigtigt, at jeg har det godt, og det ved jeg, at jeg har her. Per har også lige forlænget, og det betyder også rigtig meget for mig. Og så håber jeg, at vi kan have nogenlunde det samme hold, måske tilføre nogle nye kræfter, så vi stadig kan spille med om guldet i fremtiden. Og ja, udlandet, det har bare ikke haft min store interesse. Der er mange, der efterhånden tager til udlandet, men det er bare ikke mig. Jeg er glad for det her i Brøndby, og jeg er glad for at have mine omgivelser herhjemme. Betyder det noget for dig, at du jo nærmest slår rekord også, hver gang du går på banen herude i Brøndby? Altså, det tænker jeg ikke over i min hverdag overhovedet, men når man har slået en rekord, så er det jo, altså, det er jo altid fedt at slå rekorder, så ja, det kan jeg godt lide. Men det er overhovedet ikke det, jeg går. Altså, det er ikke det, der gør, at jeg skriver under med Brøndby eller noget. Det er der en masse andre årsager til. Og du har jo scoret utallige mål her og spillet rigtig mange kampe, spillet så mange år i den samme klub. Hvordan bevarer man også den der sult ved ligesom at være det samme sted? Jamen altså, jeg vil bare gerne stadig udvikle mig, selvom at jeg er 31 år nu, så vil jeg stadig gerne udvikle mig. Og det er jo helt op til mig selv ude på træningsbanen. Jeg vil stadig gerne vinde mesterskaber. Ligaen er blevet meget mere tæt nu. Der er mange flere hold, der er kommet med i det, og det er som om, at der bliver satset lidt mere rundt omkring, og det synes jeg også er spændende. Og så det med at bygge et hold op. Altså, det har jeg jo prøvet efterhånden mange gange her i Brøndby, og det kan jeg også godt lide. Nu håber jeg også, at vi nogenlunde kan holde nogle af de samme spillere, sådan, så at vi kan bygge videre på det, vi har bygget op. Nu det er jo ikke fordi, jeg siger, at du skal slutte din karriere, når den her kontrakt løber ud. På ingen måde. Men er det her også et tegn til, at du gerne vil slutte din karriere i Brøndby? Ja, det er det 100%. Altså, jeg slutter min karriere i Brøndby. Det er jeg ikke i tvivl om. Så bliver du en one club player? Ja, det gør jeg jo et eller andet sted. Er det ikke meget specielt? Altså, jeg er et klubmenneske, og jeg har været rigtig glad for Brøndby, og det er jo også bare en af grundene til, at jeg er her. Altså, jeg elsker livet herude. Jeg elsker at komme her, så ja, altså, jeg er bare et klubmenneske, og man kan i hvert fald regne med mig, når jeg har valgt et sted. Hvad er det, der er så specielt ved Brøndby? Prøv at beskrive den der vibe, der er herude, når du kommer til træning eller kamp, eller hvad det kan være? Jamen, altså bare alene det, at man siger, at man spiller i Brøndby herhjemme, det giver allerede altså nogle klap på skulderen, eller hvad man kan sige. Altså, det er allerede sådan, okay. Og når man er herude, altså menneskerne omkring, der er så mange frivillige, der hjælper. Det kan vi også mærke på vores hold, der har vi også frivillige. Og altså det hjerte, der bare er, og der brænder for Brøndby, det kan man mærke hos mange. Jeg mærker det jo hos mig selv, men jeg kan bare mærke det på rigtig mange mennesker omkring mig. Og det er bare sådan en fed følelse. Altså, os, der spiller på det her hold, vi spiller jo ikke, fordi vi bliver millionærer. Altså, vi spiller, fordi at vi elsker at være i Brøndby, fordi vi bare gerne vil spille fodbold og blive bedre og vinde forhåbentlig mesterskaber og pokaltitler. Så det er hele atmosfæren og hyggen og ja. Ja. Du har været med i mange år i Brøndby, men også i kvindefodbold på eliteplan. Generelt set, hvordan har du set udviklingen for kvindefodbolden og her i Brøndby indtil nu? Og hvordan tror du, vi vil se de næste 2 år også? Jamen altså, man kan i hvert fald sige, at Brøndby og Fortuna har ligget og kæmpet om mesterskabet i rigtig, rigtig mange år. Og nu er der bare flere klubber, der er kommet med. Og det, altså, der er flere tætte kampe, og det udvikler jo også os spillere og ligaen. Forhåbentlig bliver den mere interessant, fordi nu er det ikke givet på forhånd, hvem der vinder. Og ja, altså, der er kommet mere medier omkring. Altså,
synes også, der var et eller andet med, at til efteråret, der er det via sport, der får. Altså bare sådan nogle ting, sådan nogle små steps gør jo, at der sker lidt helt sådan. Altså jeg synes, det går langsomt, det synes jeg. Men bare man kan mærke lidt, så er det sådan, det giver et lille boost. Hvordan tror du, vi får endnu mere skub i den der tilskuerudvikling også, som jeg ved, I gerne vil, og som klubben gerne vil? Jamen altså, det handler jo om, at der først og fremmest, at vi selv gør opmærksom på os selv, men også, at klubben gør opmærksom på os, at vi når ud til fansene, og måske altså bare det, at det kommer på Viaplay, det gør jo også, at okay, vi kan faktisk tage på stadion og se de her kvinder spille. Det kan jo være, at interessen bliver større igennem det. Og så det, at der kommer flere tætte kampe, forhåbentlig gør det, at det bliver lidt sjovere at tage på stadion og se en kvindekamp. Og så at sætte fokus på, at vi knokler lige så meget, som herrerne gør. Vi træner og gør alt for at udvikle os hele tiden. Vi lægger det samme arbejde i det. Vi har bare en anden kropsbygning, som der gør, at det ikke går lige så stærkt, men alt det arbejde, der ligger bag det, er jo lige så, giver vi lige så meget i, som en herrespiller. Så ja, jeg ved ikke, altså, det kunne være fedt, hvis der kom. Men sådan noget med at gå ud til pigeklubber og sådan noget også, vil nok også være en god idé. Altså, jeg ved, der er forsøgt det før, men nu her i coronatiderne er det jo også lidt svært, ikke? Altså, jeg synes faktisk, der var kommet mere gang i det inden, ja. Men nu er det bare sådan lidt tamt igen, ikke? At der ikke er måtte være nogen tilskuere i så lang tid, og nu begynder der jo at blive åbnet lidt op for det igen, så forhåbentlig man kan nå ud til folk, så de har lyst til at komme og se os. Ja. Nana, du siger det her med, at I knokler jo lige så meget, I træner jo lige så meget som herreholdet, men du har også et arbejde ved siden af, ved jeg for eksempel. Altså, så hvordan ser en uge ud for dig? Jamen, jeg arbejder 20 timer i en vuggestue, så jeg arbejder mandag, onsdag og fredag. Og altså mandag, der møder jeg kl. 8 og fri kl. 3 og direkte til træning. Tirsdag træning, onsdag lukkedag på arbejde, så det vil sige, at jeg har fri kl. 5. Og torsdag træning og fredag møder kl. 8 og direkte til træning bagefter. Så altså, det er fedt at være på deltid, men det er hårdt. Altså, jeg kan da tydeligt mærke forskel på tirsdag og torsdag, hvor jeg er fri. Hvor jeg har meget mere energi til at give den fuld gas, end når jeg kommer direkte fra vuggestuen og skal også give den gas. Men man er lidt træt på en anden måde, ikke? Nu har du så forlænget med 2 år i Brøndby. Du er i forvejen en af de mest rutinerede, nok dig til. Hvordan er din rolle i truppen nu? Jamen, jeg skal i hvert fald være en af dem, der går forrest. Jeg vil gerne lære fra mig også. Altså, jeg er jo interesseret i at hjælpe mine holdkammerater til at gøre det så godt som muligt, og så de udvikler sig. Så ja, og så skal jeg stadig bare spille mit eget spil. Tro på, at det, jeg gør, er godt. Men ja, der ligger måske et lidt større pres på mig, end der har gjort tidligere, fordi at nu er jeg en af de mest erfarne, og den, der har prøvet rigtig meget, så ja, jeg ved, hvad det handler om, og jeg ved, hvad der skal til. Og hvis du så skal få lov at drømme helt frit, hvordan håber du så, at de næste 2 år her i Brøndby kommer til at forløbe? Jamen, jeg håber, at vi har et hold, som kan spille mere om mesterskabet, og pokalsitlen, altså, jeg vil gerne vinde. Jeg kan ikke rigtig bruge sølv til noget, så selvom at ligaen bliver tættere, så vil jeg bare vinde. Så jeg håber selvfølgelig, at vi ligger til de guldmedaljer der. Og at vi bare som hold udvikler os. Ja. Fedt. Tak, Nana.